sted, der må man spille lige, hvad man har lyst til. Det er nemlig det, man må lave solo. Og det kan godt være, at der er 1500 solo på en gang, men det gør ikke så meget. I skal bare spille lige hvad I får lyst til at spille der. 1, 2, 3, 4. Jeg har fået et madpapir. Det summer som en hel papir. Hør nu, hvilken dejlig lyd det siger. Jeg har fået et madpapir. Det summer som en hel papir. Hør nu, hvilken dejlig lyd det siger.